Den 23. Og det er den 23. Det er en lille juleaften. Og hvad siger man til en lille juleaften? Hey, Bastian! Og jeg føler, at Bastian skal drikke meget. Altså, Bastian er så meget klar på at drikke noget af det her. Og det... I aften er det juleaften. Nej, i morgen er det jule. Jeg skal til fucking sige, Gustav. Øj. Juleaften. Nej, det er i morgen. Jeg skal huske, jeg skal have et billede. Giv mig en smule. Bare en tredjedel. Nej, du får en hel. Okay. Okay. Men det er klart. Bastian, det er klart. Stop. Bastian, jeg er billedmester. Du er ikke billedmester. Gustav. Giv mig en romfakt. Nu kaster jeg en Giv mig en ting, og så kommer der et sej lyd, og der kommer ikke lyd. Giv mig et faktuelt stykke fakta om rom. Ja. Faktuelt stykke fakta om rom er Bastian. Romfakt! Bastian kan virkelig ikke tåle rom. Jeg kan sagtens forgå, det smager fucking Det er godt af. selvfølgelig en vild rom. Og jeg vil have... Bastian bliver omega fuld af rom. Nej. Og jeg vil have mere rom for evigt og altid. Han er meget rum i sit hjerte. Han er en meget rummelig person. Bastian, han er helt okay i forhold til rom. Bastian er meget rummelig i forhold til jer. Jeg vil have mere. Bastians hjerte er meget rummeligt. Det har mange folk i sig. Så hvad skal vi i dag, mens der smager på den her fucking rom? Det er faktisk godt. Den er fantastisk rom. Skål derhjemme. Jeg vil gerne høre jeres egne personlige ønsker til i morgen. Hvilken julegave vil I gerne have? Fuck! Det kan du ikke bare spørge om. Er vi blevet demonetized? Nej, vi er. Ja. Ja. Du kan godt bare sige slaver. Så ikke analsex. Det er en god julegave. Ja jo. Er det altså? Ja, det ligger i navnet. Så Bastian, du kommer nok til at blive kommet på overarbejde. Jeg håber, jeg bliver. Jeg vil gerne pækkes. Det er ikke rigtig picking, når det er bare med helt normalt baby, Bastian. Det er bare homosex. Det er jeg gider at fortælle dig. Men hvad skal Maria så lave? Det ved jeg ikke, så må du pick Sigurd. Jeg pækker Sigurd. Kan vi ikke have sådan et tog eller noget? Vi er i stedet. Hey, og for lige går for langt ind i det der dag 6 noget. Score. Nå ja. Det var bare den der forfærdelige rom. Jeg kan godt lide nummer 8. Nå, jeg tænkte et mål. Jeg vil sige, det er en 7'er. Det er en 7'er. Har jeg ikke den 10'er endnu? Det tror jeg ikke, jeg har. Nej, det har du ikke. Du er en snop. Jeg afventer. Det bliver den 24. Den 24. det er pissevarter. Eller var det Bastian? Ja, jeg ser 7. Jeg ser 8. Jeg har ikke lyst til at være gavmild. Den etter. Bastian, du spilder jo halvdelen med på din... Jeg er spædet. Altså, Jeg er en skændsel på menneskeligheden. hvem der har lyst, de går bag Bastians trøje og så får lov til at blive, som vi er. Det handler om... Vi er meget ædru. Det handler om at underminere Bastians, så jeg kan få lov til at holde ham i røven til dig. Så Jonathan, det som jeg håber, du får i julegave, Jonathan. Jeg håber, det du får i julegave, det er en Unity licens i perpetuity professional, så du kan lave lige så mange spil, du vil. Professional. Jeg har fornemmelsen af, at omkring sådan 90% af folk, der nogensinde ser det her, har ingen anelse om, hvad fanden du snakker om. Unity er en engine til at lave computerspil med, som koster penge, hvis du tjener over 1 million. Og Jonathan, han bliver milliardær, så han kommer til at tjene mere end 1 million. Så jeg håber, han får en licens, så han gør det uden at betale procenter. Jeg sidste år ønskede jo, at jeg tjente 1 million om året. Og det sker jo. Det her år. Og det er jo der, hvor man er. Så skal du ikke betale skat. Derfor er Jonathan, han får 1 million i Unity licens. Og for dig, Gustav, jeg ønsker, du får en søn, og det er en smuk søn, og han hedder Bastian, ligesom mig. Altså i morgen. Bastian, så må du vælge. Skal det være en smuk søn, eller skal han hedde Bastian? Det skal være begge dele, og han skal være smuk og hedde Bastian. Hey, Gustav, hvad elsker du? Og han skal blive mobbet i folkeskolen, og bygge så meget karakter. Hey, Gustav, hvad elsker du? elsker Du Morten også til bare roligt, vi mobber ham derhjemme for at bygge karakter. Ja, og så skal I sørge for, at han kommer i skole, der hedder Morten, så I kan plads hans hjerne på væggen som en maleri, og så skal han... Og han skal hedde Morten Hamsi. Tak for i aften! Det var en god jul! Nej, vi er ikke færdige. Vi er nu færdige. Vi er færdige. Hej hej. God jul. God jul. God december.